Op til nummer 3 FC København. Så en ekstremt tæt Superliga, som der altså er blevet snakket om hele efteråret. Det er nærmest ikke set før, at det er tilbage til kampen her. Et godt skud af Hakan Recep. Jeg var ved at sige, at det var sidste. For at det er en rigtig farlig chance. Det er det Nordsjælland måske. Indud Italia. Leimes ud til Recep. Har et godt spark, det så vi før. Så ligger han ind til Lasse Petri. Lasse Petri, kæmpe chance. Nej, Lasse Petri. Den er enorm. Den er super glad for, at man har den del at se frem til, når det nu ligner en lille smule Superliga. Som ser nu her kan komme til en åben chance. Ronny Benson har ikke rigtig nogen inde i feltet. Han leder lidt efter, så helt til baglinjen. Ikke noget ud af det. Heller ikke den højre vinkel. Så der er masser af kampe på CV'et. Sønderjyske, hvor han var godt med. Her er det OG ude på højre kanten på FC Nordsjælland, spiller den smart ind til Basil Hardy. Hardy ude på kanten af feltet, prøver at vinde. Der er masser af muligheder, blandt andet Lasse Petri her tilbage, der får bolden nu. Så er det Nordsjælland, der spiller de små områder. Basil Hardy tilbage til Mikkel Leimes. Igen til OG ude på højre kanten, der har Lasse Petri med et overlap. Han vælger at lægge den ind. Der er han helt åben. Emiliano Marcondes. Der skulle have stået 1-0 igen. Kæmpe i Nordsjælland med det karakteristiske opspil fra målmanden, hvor de altså så vidt muligt forsøger bare at spille den ud, uden at man skal stå ud for alt for mange lange bolde her. Hakan Recep, der finder Basil Hardy. Det er nærmest 3-2, så er det Marcondes, der skal afslutte ham. Der var den ikke rent. Nu blev en okay tur, han får det stadig der, men ikke rigtig noget. Så alligevel en løs chance til Christian Lindberg, den plejer han at sparke ind, det gør han også. 1-0 til FC Nordsjælland, resolut sparket ind af unge Christian Lindberg. Inde på Chaud. Især fine ting. Her ligger en flat ind, et godt forsøg, og så i anden omgang måske. Nej, det bliver ved, og der er det alligevel Christian Lindberg, der bliver dobbelt målscorer og gør det til 2-0. Tilbage og modtage den og få sat Søren Berg op, der er lige bag ved ham. I stedet går det den anden vej over i venstre side. Basil Hardy igen ind og udfordrer det. Altså det han kan. Ligger den rigtig godt af til Niklas Rode, der jo dribler udenom Jens Rinke, og så prikker han den ind. Supermål af Niklas Rode der. Jens Rinke prisgivet, og altså et rigtig, rigtig flot mål. De scorer FC Nordsjælland super sat op af Basil Hardy, der starter det hele ud på venstre side. Et lille træk ind i banen. Så Iman Runje, der tager trækket med frem. Helt skarp nok, og der bliver kampen fløjtet af. 3-0 ender